Ricard de Dore Panna Cosa Mix kan du hurtigt og nemt tilberede en skøn dessert, og du får altid den samme høje kvalitet. Grundopskriften er let at huske. Kog 1 liter mælk op. Pisk 1 pose panna cotta tørvarer i. Og tilsæt så 1 liter fløde. Fordel derefter panna cotta basen i store skåle. En skål for hver smagsvariant, at du vil tilsætte. Smagen på panna cotta kan nemlig varieres i det uendelige. Hæld op i portionsskåle. Og stil på køle et par timer, til den stivner. Garner inden serveringen, og så har du en dessert, som vi lover bliver populært.